Goddag, mit navn er Finn Stenberg Norge, og jeg er fra Vesthimmerlands Gymnasium og HF. Og jeg vil i den her lille video prøve at forklare, hvordan vi på Vesthimmerlands Gymnasium og HF har anvendt SharePoint til at håndtere og styre elevernes portfolio i naturvidenskabelige grundforløb. SharePoint er, fordi der ikke kender det, Microsofts svar på Google Docs. Lidt forenklet sagt. Hvis vi går ind i SharePoint og finder inden vi i klassen, vi kan se, der er en række hold. Så har vi herude til venstre elevernes dokumenter. Der ser vi en række mapper, en for hver elev. Når eleven går ind, kan eleven kun se én mappe, nemlig deres egen. Hvis vi kigger ned i en elevs mappe, så ligger der to undermapper, et for hver af de to forløb, vi har gennemført i NV. Og det er simpelthen den her mappe med undermapper, der er elevens portfolio til eksamen. Så eleven har gemt de øvelser og de opgaver, der er lavet i forbindelse med forløbet herinde i den her undermappe. Og der er også herinde, eleven har afleveret rapport. Vi kan se, der er en endelig rapport om liv i en bæredygtig ø. Og vi kan se, der er skrevet en rapport, og der er et par lærere, der har skrevet kommentarer til afleveringen. Så elevens SharePoint-mappe er elevens portfolio. Som afslutning på NV-forløbet, der har eleverne udført en checkliste for hver af forløbene, arbejdet med de øvelser, der er foregået, så de skulle finde ud af faglige begreber osv., og kigget på repetitionsark for øvelsen, og på baggrund af de her checklister, har eleven udvalgt to øvelser, som vedkommende så har taget udgangspunkt i til eksamen. Naturligvis er eleven ansvarlig for hele portfolien, men eleven har udvalgt to eksperimenter, som man fokuserer på til eksamen. Det var vist det for denne gang. Hej.